Som I kan se her, så har jeg allerede spillet den sidste halvdel af Manchester City-kampen. Vi vandt jo 2-0 på hjemmebane i episode 10 eller den. Jeg må undskylde, at jeg ikke har fået det med min Elgato Focus, men jeg håber selvfølgelig stadig, at du nyder videoen. Hej YouTube, velkommen til episode 12 af Leicester Karriere. Som I kan se her, så starter vi ud af menuen, på grund af at vi har modtaget et bud på Koreas 24 millioner, 26 millioner, som PSG altså byder. Og selvfølgelig laver vi et modbud, da vi ikke vil af med Korea for så få penge igen. Han er dog kun 20 år. Men vi, på grund af PSG har så mange penge, så siger vi simpelthen 50 millioner fra ham. Tielemans starter altså inde i den her episode, og vi skifter Drinkwater ud. Så nu er det altså mod Tottenham på Tottenham Stadion selvfølgelig, hvor vi skal, jeg vil virkelig godt have 3 point i den her kamp, og det følte jeg også virkelig vi skulle have, og vi havde fortjent. Men det var simpelthen Tottenham, der fik den bedste start her, Eriksen, og han gør det så, hvad skal man sige, at han gør bare sådan, det gør ondt på sin landsholdskammerat, må man bare sige, og chipper Nordkast og smakke. Fantastisk af Eriksen, må man egentlig bare sige. Og Tottenham havde 100% spillet i første halvleg, og her ser vi igen Kasper Schmeichel lidt langt ud, synes jeg. Eriksen prøver igen på Kasper Schmeichel, men Kasper Schmeichel er heldigvis på plads i den her omgang. Og Chadli her, de er jo ikke færdige endnu. Chadli her prøver at lave en god aflevering der, men den lykkes heldigvis ikke i den omgang. Og så prøver vi selvfølgelig også at få nogle chancer. Keita her ned i banen og smækker den ind over, men Vardy kan simpelthen ikke komme til den. Og vi var ikke færdige nu. Vi prøvede selvfølgelig alt hvad vi kunne. Kan der videre til Korea. Korea med en fri chance, men Loris så på plads derinde. Og de spillede meget bolden rundt. Tottenham og fik den lige så stille ført op ad banen. Chadli her ser vi kommer ned på kanten. Vi godt have den smækket ind over. Lykkes ikke helt et par gange. Får det gjort der, men Kasper Schmeichel står på plads derinde. Og som vi ser her, Korea, det kan måske blive en af den sidste kamp i Premier League for Leicester. Lad os se, han kan aflevere videre til Keita. Keita med en god skudfind og videre til Korea, men der bliver så straffespark på Keita. Og det var jo en rigtig god chance for os lige en første halvleg, måske lige at få en udligning og få en pause, må man sige. Og jeg har fundet vores nye straffesparkskytte, tænker jeg, og det er simpelthen Tielemans. Da jeg følte, at han havde skulle fortjent det. Og prøv at se, der gør lige det modsatte, det sted hvor keeperen hopper, og så står der altså 1-1 lige inden første halvleg. Vi springer direkte ind til anden halvleg, hvor vi lagde presset til at starte med. Det var os, der ville prøve at bestemme. Prøv at lægge mærke til her. Korea mod 3 mand. Tør den ene, tør den anden. Kommer ind i banen, cutter ind. Og der får han altså straffespark igen. Altså fantastisk af Korea. Og så er det selvfølgelig Tielemans, der skal tage igen. Men det var så dejligt at se Korea i den topform, må man sige. Og Tielemans skal selvfølgelig gøre det iskold og chipper den ind. 2-1 mod Tottenham efter få minutter efter anden halvleg, og 3 mål i 2 kampe for Tielemans for Leicester. Og vi er ikke færdige nu. Kan der prøve at lægge en god aflevering til Korea, men Loris kommer ud. Men prøv lige at se det her Loris han gør. Laver lige en tunnel på Korea, rører videre til Kante. Kante afslutter første gang, så kan Vardy altså ikke komme på den. Så lidt sløvt målmandsspil af Loris, må man sige. Korea var ikke færdig nu. Cutter ind i banen. Prøver at få en chance. Afslutter. Men Loris står på plads derinde igen. Og Fuchs er selvfølgelig også derude og smækker de gode indlæg, som man kan. Det ved vi. Kommer på hovedet igen. Keita prøver at afslutte. Men får dog ikke afslutning på den helt. Og så se her. Værtongerne er altså trækker ud på bakken. Ser det ud som om. Og tager et rigtig langt træk her i de døende minutter, må man sige. Smækker den ind over. Men Kasper Schmeichel er på plads igen. Og de fik selvfølgelig også en helt lille chance her til sidst. De lagde presset, må man sige. Og de har måske også fortjent et enkelt mål. Her ser vi Harry Kane. Og så Fuchs redder den ind på stregen. Det var fantastisk af Fuchs. Vi kan ikke få den clearet helt. De presser stadig på. Og får vi den clearet? Nej. Kyle Walker tager bolden. Videre til Lamela. Videre til Vertonghen. Smækker den ind over der. Ligger Harry Kane og udligner i de døende minutter. 8 minutter igen. Og de får dog udlignet. Undskyld, jeg mener selvfølgelig Chadli, der får udlignet. Og de var ikke færdige nu. Tottenham, de prøvede hvad de kunne have set. Det der er Harry Kane. Og så heldigvis så står Kasper Schmeichel altså på plads derinde. Og Tottenham pressede på, men det blev dog slutfløjtet, og den ender 2-2. Vi må bare sige, at vi taber alt for mange resultater for tiden i de døende minutter. Det er noget, vi skal have rettet op på selvfølgelig. Som I kan se, altså siger
PSG de ikke har pengene lige pt, men vi siger altså 50 millioner igen, på af jeg er 100 på, at de har pengene. De siger det bare, det der. Men så vi skal i hvert fald have 50 millioner, det er jeg 100% sikker på, så det giver vi. Spørger vi dem selvfølgelig også om, og så må vi se, hvad de siger til det. Og som I kan se her, så har jeg lavet en lejeaftale med en af unge Manchester City angriber, og har en købeklausul på 1,5 millioner. Det er simpelthen på grund af, at han er ung, han var hurtig, han har nogle okay stats, og så tænker jeg, at vi kan lige så godt lege ham i et år, og hvis staterne ikke fungerer, så lader vi bare være med at købe ham selvfølgelig. Som I kan se her, så har PSG taget det næste skridt i vores handel, så det skal egentlig nok blive. Men, som I kan se her, så har de accepteret det. Vi har solgt Angel Correa efter en halv sæson for os cirka, så er han altså væk nu. Og der er nok mange, der er ked af det over det, men tro mig, jeg har allerede en rigtig god erstatning for jer, bare rolig. Og erstatningen kommer simpelthen frem lige om lidt. Om kort tid, 3 timer tilbage, transfertilbud. Og prøv at se her. Paulo Dybala accepterer simpelthen for Leicester, og nu har vi signet ham. Og det synes jeg egentlig er en okay erstatning. Det betyder så, at Tielemans kommer op på center offensive midt, og så kører Dybala op på Thomas, som var det lige ligge på bænken i noget tid, og så skifter man en gang imellem. Og det er simpelthen på grund af, at jeg tjekker op, og Tielemans kan sagtens spille center offensive midt, som I ser lige om lidt her. Fuchs er blevet skadet, vi tager Chilwell ind i stedet for selvfølgelig. Og som I kan se her, så kan han sagtens spille center offensive midt. Og så skifter vi Vardy ud og ind med Dybala. Han kommer selvfølgelig stadig til at være på bænken, Vardy, men ja. Vi laver selvfølgelig lidt om på startopstillingen, så vi også får ham derinde, som vi selvfølgelig har lejet for City. Så han også skal blive skiftet ind en gang imellem. Men den sidste kamp vi skal spille, på grund af at jeg vil prøve at spille den her kamp inden, og den fucker, så tænker jeg bare, at vi spiller sgu kun 2 kampe i den her episode. Og det var så mod Manchester City igen, som det var i den der første kamp, hvor vi Elgato fuckede. Og det var også der starter bedst ud Kante her med nogle fantastiske ting. Prøver egentlig en god aflevering til Dybala, men kommer dog ikke til den. Så Dybala spiller altså sin debutkamp i dag, og Mahrez her må man egentlig bare sige fantastisk af Mahrez. Trækker ind i banen, fantastisk igen. Laver en finesse over et langt hjørne, og så står der altså 1-0 efter 9 minutter at spille mod Manchester City. Fantastisk start, må man egentlig bare sige, for Leicester. Og det er egentlig det, vi har savnet i nogle kampe, at vi får et hurtigt mål. Og som I kan se her, så går De Bruyne og sin company selvfølgelig frem og får det gule kort, De Bruyne. Og så fandt jeg altså ud af, at Dybala er en god frisparkskytter, så vi prøver selvfølgelig med ham og se, om vi kan få den over muren. Og det der, det er altså ikke et dårligt forsøg. Men Mahrez skulle selvfølgelig også fortsætte. Han trækker rigtig godt ind i banen, laver en god aflevering til Drinkwater. Dan starter ind, der Tielemans, som spiller på center offensive midt. Trækker ind i banen, og sætter den over i det lange hjørne igen, og så står der 2-0 til Leicester på Manchester City Stadion. Fantastisk resultat indtil videre, må man egentlig bare sige. Og vi var ikke færdige nu med at ligge presset. Her ser vi et fantastisk spil sammen. Tielemans har med en god skudfind, trækker uden om Yaya Touré, og sætter den over i det lange hjørne igen, og så står der 3-0 til Leicester på Manchester City Stadion, og vi er ikke engang færdige med første halvleg nu, knap nok. Og vi fortsætter presset. Her ser vi meget med en rigtig god tunnel der på en af Manchester City forsvarsspillere, trækker længere ind i banen, og så rører lige præcis ind, og så står der 4-0 efter 40 minutter spil cirka mod Manchester City. Det er jo et fantastisk resultat det her, altså jeg kan simpelthen ikke komme over det, at vi var sådan med Manchester City. Det skulle selvfølgelig også svare tilbage, og her der ser vi Fernandinho, som altså bare banker den op og får reduceret til 4-1. Altså ja, der viste han i hvert fald noget vilje. Men prøv lige at se det her samspil her ude på City, der må skulle give det her. Det er altså godt at se. Prøv at se Kliché der, hvor godt han holder den inde. Og prøv at se det der indlæg og det hovedstød. Og så står der 4-2. Fantastisk mål af Grado, som lige er blevet indskiftet her til anden halvleg. Ja, det må jeg skulle give dem. Og de fortsat presset her i de døende minutter, hvor jeg ikke synes der skulle være straffespark, men de får et straffespark i overtiden. Og det kunne selvfølgelig godt gøre nogle Leicester-spillere lidt nervøse for, at vi måske skulle tabe resultatet i de døende minutter. Og her ser vi altså Yaya mod Kasper Schmeichel, og prøv lige at se hvor stensikker han sparker den ind. Der er sgu ikke rigtig nogen chance for Kasper Schmeichel der. Og jeg troede selvfølgelig kampen var over, men kan det lave en rigtig dum fejl på midten, og så kører de egentlig på kontra. Otamendi her videre til Aguero til De Bruyne, men han skyder heldigvis lige forbi, og så ender han altså 4-3 til os.
tusind tak fordi du gav sig med på den her episode. Det betyder selvfølgelig utrolig meget. Skriv nedenunder hvad du synes om min erstatning med Dybala og Correa. Og ja, smid like hvis du skulle lide videoen, subscribe hvis du er ny. Og ellers så vi ses til næste video YouTube. Hej hej.